Næste emne til jer tre her, det er om, hvad I mener, der er rigtigt om, det er, om man satser på ungdom eller rutinen. Er det eneste, at sige, de har rækken klar mest det ældste hold i rækken? Mener du, at det er en rigtig ting? I den situation her er det jo alle sammen spillere, der har kendt til at spille op på højere niveau. Mm. Og det er klart, det bærer det selvfølgelig også præg af. Nu er der så lige kommet lidt og kommet lidt til i gang med nogle yngre spillere, som i hvert fald har højende tilbud til stedet på holdet. Jeg vil så starte med at sige, at der er stor forskel på rutine og ungdom, C3, C2, C2. Der skal du virkelig den at have mere rutine. C3-niveau, der synes jeg i hvert fald godt, der er godt trække en klub frem som et rigtig godt eksempel med ungdomsarbejde, der fungerer godt. Der mener det var det, der faktisk skrevet, at jeg skulle rose forvang for. Med tvillingerne er kommet op, plus et par andre unge spillere, som jo er kommet ind og bestemt ikke er faldet i niveau, tværtimod. Og der vil jeg sige, at hvis unge spillere, som de to tvillinger, med så meget ro til spillere med, så virker de jo også rimelig rutineret til C3-niveau. Så jeg vil lige tænke mig at høre på, om du kan forklare, at SIF, de lå jo, jeg mener, første halvdel, som jeg kan løbe nummer 1. Men hvorfor kunne sådan en flok rutineret drenge smide det væk alligevel? Det vil jeg sige, træningsintensitet. Holdet træner en gang om ugen, som sagt, kom lidt op i alderen, men der er en god indstilling på holdet, og forholdmæssigt kan de jo sagtens blive skrevet med at opholdene, men som de også selv snakker lidt om, men de falder lidt på fysikken og det konditionelle i nogle spidsbelastede situationer i kampen, og også sidste kampen. Det er sådan, det jeg hører i hvert fald mere omkring holdet. Det er egentlig derfor, det går lidt galt. Ja. Og Carsten Overgaard, i forhold, der har man jo en god blanding af unge og ældre, og det går ud fra, at du mener, det er en rigtig tilgang. Jo, lige præcis. Det synes jeg i hvert fald i en overgangsperiode, fordi vi er alle sammen enige om, at ungdommen skal også frem. De skal ikke kastes for løven, men de skal have lov til at stille og roligt og vende sig til tingens gang. Og om det hedder CS3 eller hvad det hedder, så synes jeg, det er en god måde så ligesom også at få kulturen i gang i en klub, at man sørger for, at det ikke bare er et skift, der foregår fra den ene dag til den anden, men det er sådan en proces, man er igennem. Så ja, de ældre kan ikke stå alene, men det kan ungdommen, synes jeg, bestemt heller ikke. Men hvis du kigger 2 år frem i tiden, så vil du så gerne have flere unge i mit hold og færre ældre, eller vil du bare holde den nu af sammen, så bliver ældre og ældre? Jamen det kommer helt an på, hvordan kan man, hvad er det for et materiale, man har med at gøre herude? Mm. Fordi der kan jo også sagtens vise sig, at der faktisk render 14 rigtig dygtige spillere rundt, som har en gennemsnitsalder på 23, og så er det selvfølgelig det, man benytter sig af. Mit udgangspunkt er, at jeg synes, at jeg skal i hvert fald altid stille det hold, jeg mener er det bedste. Og det er sådan en veksel, man kan sige, efter de ældre og de unge. Ja. Og jeg har også, I har måske en gennemsnitsalder omkring 23. Jeg vil gætte på, at jeg er 22, det er 21. Det var noget under. Vil du gerne have flere ældre spillere på dit hold? Ja, det vil jeg godt. Mener du, kunne I ligge højere op i rækken, hvis I havde flere ældre spillere? Ja, det er jo svært at sige. Altså, det er måske mere balancen i holdet lige nu, der gør det i forhold til, hvad der står på hver årsattest. Men jeg vil lige sige til det der, altså, jeg er fuldstændig enig med din blanding, at det ville være optimalt. Men nu er det jo ikke ret mange af os, der træner her, der er så vil jeg sige, at vi bare kan tage for 4 træningstrupper, så vælger den der blanding af unge rutiner. Altså, når man kommer til en klub, så er der det materiale, der er. Og så handler det for mig om, at man tilrettelægger træningen efter, hvad det er, man har med at gøre. Og hvordan man sætter kampen op, om det er unge spillere, og hvordan man så især mandskabspleje, når det er unge spillere. Hvis man fokuserer på det, så kan det godt være, at man skal vente nogle år. Men altså, så er det sådan, der. Og du siger vente nogle år. Hvis du gik 2 år frem i tiden, vil du tog så ikke give det med i 12-3 i den tid? Der har de fået flere år på afsted. Det kan godt være om 2 år, jeg vil sige 3-4 år. Og så skal der også noget, altså der skal stadigvæk noget tilgang til på nogle marginale pladser, hvor vi skal være bedre for. Altså rent spillemæssigt synes jeg, vi er godt med, men vi jamen, altså, som jeg også skrev til, det var så forret, det er fælderen, vi nogle gange kigger lidt. Ja, og det næste emne, det er, hvad er den rigtige tilgang, det er ungdom eller rutine. Jeg vil starte over ved Jesper, og Thor, så jeg kommer frem til, at det er dem, der har det yngste hold her i rækken. Er du tilfreds med det, eller vil du gerne have lidt flere af de ældre? Nu mister Mikkel Søren, som jo måske var aldersveteran på holdet, jeg er ikke helt sikker. Nej, det var vores målmand. Okay. Farfar derovre, Christian Nygaard, 38.
spiller jo sådan, kan man sige, med fantastisk engagement og udstråling og vilje, og ham vil jeg nødig undvære, det er helt sikkert. Men jeg synes jo, at en del af det at gribe det an med at kaste de unge for løverne, synes jeg, det er en god måde at gribe det an på. Vi har spillet nogle gratis kampe her til sidst, hvor vi har været sikre, kan man sige, et stykke tid på ikke at skulle hverken rykke op eller ned. Ja. Og der har vi valgt at bruge nogle alternative spillere, nogle alternative pladser, og det har givet noget fornuftigt erfaring. Så vi går sådan 2012 i møde med oprejst pande, men der er ikke et sekund tvivl om, at vi vil miste, og vi har også mistet nogle point i den her sæson, på grund af sådan lidt fejl, fordi vores rutine ikke er der. Hvad hælder du mest til af de to ting? Jamen, jeg synes, det er ligegyldigt, om folk er 17 eller de er 35, er god nok, så spiller man. Mm-hmm. Altså, så er jeg ligeglad med, hvad de er. Og Per, jeg kan se, du står, Nick, er du enig i det? Det er helt enig. Ellers har ingen betydning, så længe de kan levere varen. Okay. Men det er måske lidt bemærkelsesværdigt, at SIF, det er klart, ældste hold her i rækken, de var nummer 1 halvvejs turnering, men så gik det noget i stå på den anden halvdel. Hvad er forklaringen på det, Jesper? Tror du? Lige præcis halvvejs i turneringen, der lå de nummer 2, og der lå vi nummer 1 efter vandt der. Ja, men vi har... Det er vigtigt at sige. Det er vigtigt. Jamen, det ved jeg ikke med forklaring. Jeg har altså besvaret alle selv tidligere på, det kan være rent, altså om det er konditionelt eller hvad det er. Vi kommer jo også til med, altså som oprykker, så lever du også på noget gejst og noget vilje og noget indstilling, ikke også? Og det... Der fisk alle om lidt ud for os selv også. Mm. Og ja... Så tænker jeg, Pia, sådan, hvad mener du egentlig fremtidsperspektiver, der er for et hold som Thorsø, som er meget unge? Om nogle år tror du, så er det dem, der måske kommer til at se to i stedet for ham? Jamen, jeg ser jo sådan som Thorsø og Vellev som nogle af dem, vi skal slås alvorligt med. Både nu her i forsæsonen, og også om både halv og hele år. Ja. De er nogle gode, stærke hold med en god indstilling til fodbold. Og Knud Ivan, nu vandt I godt nok begge gange over to år selv, men hvis du kigger et par år frem i tiden, vil du så frygte dem mere, end du har gjort i den her sæson? Nej, fordi at selvom man er 19, så er det jo ikke ens betydning med, at man er god. Jeg synes ikke rigtigt, man kan stille op på den måde. Altså, hvis der er sådan, at man er 19 år, og man ikke kan spille fodbold lige, så kan jeg lige tage fuldstændig ligegyldigt.